har en idé om, hvem du er. Du har en idé om, hvem du ikke er. Du har en idé om, hvad der er dig, og hvad der ikke er dig. Så hvad sker der, når du handler ud fra frustration, vrede, skam, og kommer til at gøre noget, som definitivt ikke er dig? Det er sådan set emnet for den her video. Vil udslettelsen af professor Callahan forbedre din følelsesmæssige tilstand? Ja, nej, jeg ved det ikke. Åbn nu dækslet. Ville Tadashi have gjort det samme? Det er lige meget. Tadashi programmerede mig til at hjælpe. Tadashi er væk! Så filmen der, det var Big Hero 6, og vi er omkring klimakset i filmen, hvor vores helt, Hero, lige har handlet ud fra vrede og sorg, og har gjort sine venner og dem omkring sig fortræd. Og den her video kommer faktisk efter en weekend, som jeg vil kalde Murphys Law Weekend, hvor alt, føler jeg, gik galt. Så det her det er min tilgang, og det her det er faktisk mere inspiration, fordi din måde kommer til at være anderledes. Du kommer til at bruge andre ord, andre punkter. Men mit første punkt det er i hvert fald det her med at komme væk fra situationen. Komme væk emotionelt fra situationen. Det behøver bare at være 5 minutter, det behøver ikke at tage en uge, ligesom det gjorde for mig. Men i hvert fald det her med at lytte til noget musik, se en video, sjov, inspirerende, eller tage en lille gåtur. Og det andet punkt det er så, stil konstruktive spørgsmål. Og det vigtigste spørgsmål, synes jeg, det er, okay, hvad skete der egentlig i mig? Var det fordi den her person sagde noget specifikt, der gik ind og ramte et nervepunkt hos mig? Eller kan det have været noget for 2 uger siden, som lige pludselig kommer op nu i dig? Er det stress for 2 uger siden? At du fik en dårlig nyhed for 2 uger siden? Så stil de her konstruktive spørgsmål til at forstå dig selv og hele situationen. Og det sidste punkt, det er så, giv slip på det. Du skal ikke bære rundt på den her situation mere. Du har gjort, hvad du kan. Så i stedet for at dømme dig selv for det, du gjorde, så bare sige, du dummede dig, fint nok, videre. Så tag det som en læringsmulighed om dig selv og om verden. Har din krop skreget på dig, at du har brug for en ferie, så tag en ferie. Hvis du ikke kan tage en ferie, tag en forlænget weekend. Og hvis du ikke kan tage en forlænget weekend, så tag en weekend og prioriter dig. Tag en weekend, hvor det er bare dig, hvor du bare kan slappe af. Og hvis det ikke er det, kan det så være, fordi du måske føler, at tingene går lidt skævt for dig i den her periode i dit liv. At der virkelig er intet, der rigtig fungerer for dig. Fint nok, tag et pitstop, snak med nogle folk, du elsker, og få noget hjælp. Men jeg vil slutte af med et spørgsmål. Et mere klassisk spørgsmål, det er, hvis det her var din bedste ven, som gik igennem den her situation, du gør, hvordan vil du hjælpe den person? Så skyd efter stjernerne, for der er ikke nogen grund til at lade være. Badabababam.